Kom, Tobias! Amir, fremad! Fremad! Amir, bare gå fremad! Godt, Samuel. Kom med, Mia! Kom igen, Kasper. Lad os gå ryg. Jeg kan hjælpe. Godt spillet. Søg den helt, Amir! Dommer, vi skifter lige! Daniel, kom. Kasper, kom. Højre. Få det lige bunden i snørrebånd. Kom, Amir! Skal du have hjælp, Kasper, fordi så... Godt, Amir! Godt, Amir! Sådan! Kom, kom, få det presset med op! Godt! Patrick, kom med op! Første gang her. Udmærket! Godt, Mikkel! Jeg har mærket sig, hvem har hvem? Godt, Amir! Godt presset, Amir! Kom fremad, Patrick! Rulle! Kom nu! Godt, Samuel! Mikkel, se Patrick! Kom, Magnus, du åbner op herude. Kom, Magnus. Sådan der. Kom, Willy! Ja, tak! Det var ydet. Ja. Udmærket, Samuel!